Undskyld, mig i telefon. Du bliver vist nødt til at tænke. Ja. Undskyld mig lige et øjeblik. Jeg er på psykiatrisk skadestue. De vil gerne have, at du kommer herud. Ja. Hvad? Jeg kommer, skat. Undskyld, skat. Hvad skete der? Jeg kunne bare ikke være i min krop mere. Nu bliver du her på dag, ikke også? Få lidt ro på det hele. Mor? Mor er kommet på hospitalet. Men det er ikke noget farligt. Hvor er hun henne? Hun har ondt i maven. Det har jeg også. Jeres familie står i en livsomvæltende krise. Du skal ikke kun tage dig af Johannes, du skal også tage dig af Maja. Har du forresten fundet mine dagbøger? Ja, et par stykker. Du kan ikke læse dem, vel? Nej. Det er klart værst om natten. Det er som om, at tankerne ligesom bare banker mere på, når der er stille i huset. Er der en specifik situation, som gør, at du er særlig bekymret for Johannes? Hvad er den nu så for egentlig? Han er jo normalt en glad og social dreng, men han har ikke rigtig vil lege sammen med andre børn. Jeg har fået en ny ven. Hvad hedder han? Måske så har han opfundet en usynlig ven for at have en at tale med. En, som bare kan lege. Er der noget galt hjemme i huset? Eller er det bare mig, der er syg? Ved dæmonisk besættelse er der symptomer, man skal være opmærksom på. Det er blandt andet kvalme, træthed og søvngængeri. Der er noget hjemme i vores hus. En ond ånd eller en dæmon? Hvad vil du være for helvede?